modtaget en henvendelse fra Jens, der har et spørgsmål om det med at hjælpe andre. Han spørger: Kære hyklerkonsulent, jeg er i den vanskelige situation, at jeg nogle gange bliver spurgt, om jeg vil hjælpe andre på arbejdet. Hvad skal jeg gøre? Kære Jens, det er et velkendt problem, du bringer på banen. Hvis nogen spørger dig, om du vil hjælpe dem med noget, så sig: det vil jeg virkelig gerne. Jeg er helt pakket i denne her uge. Men lad os da lige tales ved. Altså, travlhed er lig respekt. Det er vigtigt, at du viser følelser her. Den anden skal kunne mærke din smerte og din vilje til at hjælpe, når det bliver hårdt. Og det var altså et svar til Jens. Hykler.